Teater er fællesskabets kunstart. I en forestilling, der er vi alle afhængige af hinanden. Ingen er overflødig eller udenfor. Og alle slags evner kan bruges. Teater er den sociale kunstart, som kan danne ramme og rumme alle de andre kunstarter i sig. I dag er dagen, hvor vi officielt markerer 300-årsdagen for åbningen af det første offentlige teater i Danmark. Det fandt sted for præcis 300 år siden, kl. 15, lige her, hvor vi nu står. Hvorfor er Holberg blevet opført så meget? Hvorfor betyder han så meget i dag? Hvorfor er det også ham, vi fejrer og takker i dag? Holberg revser os, ikke bare magthaverne, men også os almindelige mennesker. Det er det, teateret skal ture og sige magten og folkestemningen midt imod, udstille hykleriet, men også hylde eneren.